Og på et tidspunkt i mere flyve, hvor de blev nødt til at holde en tale. Og det er en tid, der ikke lå til mig nu. Ja, så for lige sige et par ord, så jeg lever ud. Så vil jeg så lige sige, at ja, nu er jeg så blevet subsistensløs, jeg er så arbejdsløs. Også det. Og så er jeg ved at få fat i en barnvogn og en Madame Blow, så jeg kan komme ud og, du ved, det er på landvejen og sådan, inden det går helt galt. Men det er kun én ting af det. Jeg har jo startet noget coaching, som jeg ved, og det kører for rygende godt. Det var sådan enten, jeg stod sådan, skal jeg eller skal jeg ikke? Det var sådan 50%, fordi jeg havde det jo, som I kender mig. Det er jo sådan, jeg brænder jo inderligt for det, som jeg ved, det er jo sådan enten eller. Og jeg tænker, det er jeg gør det. Og Per han inspirerede mig, og jeg tænkte, det er coaching, det brænder for det. Og jeg tænkte, jeg laver det, og jeg har lavet min egen website og sådan noget, det her BeStrongForever.com. Og jeg har så trukket på nogle mere fra, nogen har allieret mig med B.S. Christiansen og Karl Marx, og vi laver så noget teambuilding. Og det er godt for ryge. Altså det er simpelthen, det er simpelthen, det har givet så meget, virkelig, det har givet så meget power, virkelig, altså, det er jo ikke sjovt at sige, det er rigtigt, det har givet så meget power, simpelthen, at vi her det, jamen altså, jeg har folk, der skriver om det nu, altså, jeg får først forsæret nu, vi har fået en advokat, med noget erstatningskrav, men de skal lige blive udskrevet. De skal først lige blive udskrevet, altså inden det er. Men det har givet den meget, altså. Det var godt og ondt, altså. Måske. Ja. Nu kan de så ikke lige tale deres egen ord endnu, men de kommer til det på et tidspunkt, og jeg har også lavet en hotline. Der er jo den 24 timer i døgnet. Nogle af jer har hørt den, og det er meget lidt. Og det kører lidt på flemmeren, så kan man lige ringe lidt ind, og så kan man lige få et godt råd og sådan. Og det koster 1.500 om måneden, og du kan ringe til den alle de gange, du vil. Og det er den samme tone, du hører i en time. Du kan bare, uanset hvad du trykker. Så det kører bare. Det siger bare kling, kling, kling. Det er ligesom det ene af tyvklæk. Kling, kling, kling. Man bliver nærmest afhængig af det. Når du vil trykke et for et eller andet, og man får ligesom, det er ligesom de der fortune cookies, eller kalde det et eller andet, du ved, så ligesom, det du skal gøre, det er at, og så går vi lige. Men for at gøre en lang historie meget kort, så er det, jeg har jo lært utrolig meget på året. Og det er jo, at jeg er OK. Men I andre, I skal kraftedeme stramme op.